ønske sig det bedre, ikke? Så mere af det vil være fint. Der er så mange mennesker til at tage imod os. Det ser ud til, at der har været guldfeber hjemme i Danmark også. Vi er gået lidt i vores egen boble nede i Serbien, så vi ikke helt kunne fornemme, hvordan det var hjemme i Danmark, men det ser ud til, at de i hvert fald har fulgt med. Det er en lille smule overvældende. Du så lidt overrasket ud, da du kom ud der? Ja, meget. Også fordi der var mange inde i lufthavnen, og tænkte, okay, der var der rimelig god gang, så kommer man ud, og så vælter det bare med folk, og rigtig, rigtig mange glade mennesker. Det er pissefedt. Tusind tak til alle jer. Men først og fremmest, så vil jeg godt have lov at sige, at her om bagved, der står de virkelige helte. Det er de 16 spillere, som er gået igennem en turnering, hvor det virkede som om ingenting. Og som ser op til jer, og som vil bære jer frem. Og vi skal Velkommen til din første hyldest som europamester. Hvordan var det? Jamen, det er ubeskriveligt, altså. Det burde alle skulle få lov til at opleve. Har du nogensinde prøvet noget lignende? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg overhovedet ikke. Man skal huske at nyde det, mens det varer, fordi det er alt for kort tid, man står derude.